Mor er ikke lidt tyk som Hennings mor. Mor er ikke meget tyk som Carstens mor. Mor er tykkere. Mor er tyk som en elefant. Kæmpe tyk. Sådan starter Kim Fupz Aakesons bog Mor. Bogens hovedperson er flov over sin mor. Hun æder de sidste stykker wienerbrød, når de er til forældremøde, og hun kan ikke gå forbi en pølsevogn, uden hun skal fylde sig med pølser. Og en dag beslutter hovedpersonen sig for at gå ind til naboen, at ringe på døren og spørge, om hun vil være hans mor. Naboen er en fin, slank dame, der gerne vil være drengens mor, hvis han lover at være en artig dreng, der selv kan børste tænder og selv tage nattøj på, og så skal han kalde hende mor. De to første ting går nemt nok, men at kalde en fremmed dame for mor er helt umuligt. Og efter mange forgæves forsøg, bliver drengen og den pæne, slanke dame enige om, at det slet ikke er så nemt at få sig en ny mor, og heller ikke at blive mor. Så drengen går hjem til sin egen mor, der har været dybt ulykkelig, og nu bliver meget glad for at få sin lille dreng igen. Og han har jo også savnet hende. Du er jo min mor, siger han.